Velkommen til min første video af Hvad vil du helst? Og når jeg har set den helt til ende, og hvis I synes den er fed, så like lige videoen, så jeg kan vide, om vi skal lave en til. Og så kommenter næste gang, hvad spørgsmålene skal være. Der står kommenter lige her, det er sådan her felt, og subscribe er lige her. Og heroppe, faktisk når man swiper videoen op, så kan I bare trykke på abonner. Og så like, det skal du bare gå ud af, vende telefonen op, og så bare trykke på like. Det kan I lige se lige her. Okay? Så i dag har vi en speciel, hvad vil du helst? Jeg kan enten vælge at slå med terningen, og så kan jeg få en straf derpå, og så kan man få alle mulige ting. Eller jeg kan trække et kort her. Eller jeg kan trække et kort her, og så trækker jeg 2, og så kan jeg kigge, hvad jeg helst vil have. Så reglerne er egentlig simple. Så det jeg ikke vil have, lægger jeg bare tilbage, og så kan jeg få noget nyt sammen med det. Okay? Og så tænker jeg ellers bare, at vi skal gå i gang. Velkommen til DL-kanalen. Jeg tænker mig at slå. Kom tættere på, kameramand. Jeg har sgu da et navn. Det skulle da bare kameramand. Ja, jeg skal sige det. Trommevivl. Altså, lav nu trommevivl. Hey, 2. Hvad er 2? Kameramand. Hvad er det? Fri kort. Yes, jeg slipper en rød. Der var vist godt nok heldig, hva'? Slipper lige en. Men nu skal vi til at trække en af dem her. Så den første er... klatre op på skuret. Eller skuret der derhen, helt derhen, hvis man lige kan se det helt derhen. Og så kan vi helt derhen. Det skal jeg simpelthen klatre op på. Og så eller tage en t-shirt af resten af videoen. Jeg kommer ikke til at tage min t-shirt af resten af videoen. Jeg klatrer op på skulderen. Ja, men så jeg tænker bare, at jeg gør det hurtigt. Hvad laver du deroppe? Kan du så komme ned lige nu? Okay, ham der vagten blev godt nok sur, men han kom at spille videre fra. Man fik jeg med ham. Men nu skal vi se at gå videre. Så den her, tager din t-shirt af resten af videoen. Lægger vi tilbage. Nu står de færdige lidt. Den her, så jeg droppe det der på det der skur. Farvel. Nå, nu skal vi til at slå med terningerne. Kameramand, kom lige tættere på. 2. Frikort, men den er ude. Så skal vi slå om. Okay. Trommevivl igen. 4. Hvad er 4? Må vi få 4 op på skærmen? Ja. En lussing i baghovedet. Det sviger mig. Det var hårdt. Godt. Jeg er blevet ret til spørgsmål. Vi tager en trommevivl. Tag et røvspark fra 1 meters afstand. Eller trommevivl. Vand i hovedet. Hvad vælger du? Du må den vand i hovedet. Vi kom lige udenfor, fordi at vi ikke havde det indenfor, så du hælder bare.
sådan noget frossen vand, der har ligget isterninger i. Nu vil jeg ønske, at jeg havde bare mave. Lige mig. Vi går. Men i hvert fald så skal vi tage videre. Tag et røvspot, lægger vi tilbage. Den her. Vi skal slå med terningen nu. Du kommer bare tættere på. Så jeg er ikke blevet helt tøj nu, men lad os nu bare komme videre. Tag 30 armbøjninger. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, jeg var aldrig igen, men der ikke får 200 18, ej, hvorfor er jeg også 19, 20, 26, 27, 28, 29, 30. Det var hårdt. Så jeg kom videre. Jeg er helt ondt i armene. Så trækker vi fra. Til en t-shirt af resten af videoen. Ikke dagen. Det er en, vi har haft før, så det er nok lidt svært det her. Hvis ikke det er svært. Løb rundt om fodboldbanen 15 gange. Jeg vælger rundt om fodboldbanen 15 gange. Vi skal løbe på en ret stor fodboldbane. Så vi tænker bare, at vi løber den halve 15 gange. Fordi den er ret stor. Du kan lige komme og se. Så hele banen. Ja. Så vi løber bare det halve.
resten af videoen. Skal jeg tilbage. Rundt om banen for en gang. Ja. Vi skal videre, så du kommer bare lige tættere på, kameramand. Så slår vi med terningen. Må vi få noget trommevivl. Hvis min bodyguard lige gør klar til at vise, hvad det bliver. Det var ikke et tal. 5. Hvad er 5? Hvad er 5? Vi får lige... Slå igen og tage det dobbelte af det næste. Nej. Please. Ikke armbøjninger. Trommevivl, tak. Boom, boom, boom. En lussing i baghovedet. Det skal du have. Og du skal have 2. Anden. Mens du var ikke på en nakke mere, så jeg ikke kan se, at jeg er rød. Nå, lad os komme videre. Jeg håber virkelig ikke, jeg får chili sauce. Så bliver jeg ked af det. Så. Tag din t-shirt af. Please ikke give mig chili sauce. Please ikke. Når man virkelig snakker om solen. Så er det jo omvendt for jer. Eller er det? Eller skal jeg gøre sådan noget? Ja, okay. Tykker bare, vi tager en skefuld. Men jeg skal bare nå overstå på det. Har vi ikke noget vand? Okay, vi har ikke noget vand. Kunne vi ikke have fået den, før vi skulle løbe 15 gange rundt om fodboldbanen? Eller en halv? Man kan virkelig smage det. Okay, lad os komme videre. Okay? Hej. Nå, vi skal i gang med at slå med terningerne igen. 4. Vi slår om, den har vi haft. Ja, en lussing. 6. Hvad er det? Spis 3 vandmeloner på 30 sekunder. Der var ikke flere vandmeloner, så vi har ligesom ikke noget vandmeloner, der er godt af. Så vi siger bare, at jeg skal snurre rundt i 1 minut. Så den tæller så for 6'eren, eller hvad det nu var. Nej, 3 eller 4. Så nej. 3 eller 4. Ja, så siger vi bare det. Jeg begynder bare at snurre rundt, hvis min lille tjener lige kan sætte en timer. Så viser han bare lige, at han starter timeren. 1 minut. 1 minut. Vi er færdige nu. Er der vist kun 2 tilbage, eller ja, 2 tilbage, tror jeg. Der er ikke noget på. 2 tilbage fra nu. Tag min t-shirt af. Jeg ved, hvad min sidste er. Så røvsvar. Hvorfor gør jeg ikke det til mig? Jeg vil ikke have den t-shirt af. Jeg ser røvspark. Sådan det også. Ja, det var alt for denne video. Jeg takker af nu.